Er jeres logistik en del af strategien? Eller går alt krudtet på at få styr på, hvordan afsætningen kan øges, I kan træde ind på nye markeder, eller optimere produktionen? Et lidt overset område er den del af jeres supply chain, som er logistikken fra inbound til outbound. Fra at I får varer, råvarer og komponenter hjem, tryller det rundt til jeres unikke produkter, og så sender det afsted ud i verden igen. Den logistik er i rigtig mange handels- og produktionsvirksomheder, selv med internationale aktiviteter, håndteret som et operationelt element og ses ikke som et strategisk aktiv i forretningen. Der er store perspektiver i at digitalisere logistikken. Mange vælger den oplagte løsning, nemlig jeres økonomistyringssystem, og tilføjer en scannerløsning. Og den hjælper fint med de helt enkle operationelle opgaver fra dag til dag. Men dedikeret VMS åbner helt andre muligheder for at arbejde strategisk med logistikken. Vi gør jeres komplekse logistik meget nemmere at håndtere og kan skalere løbende uden forhindringer. Jeres kunder og konkurrenter vil mærke det. Blot en tanke til inspiration her fra Axacon.